ruller vi vel. Where we are? Altså ruller vi. Altså ruller vi. Yeah, to work. Ja, vi nemlig. Det var meget intens for mig, synes jeg. Det er fordi du er den samme retning, vi kører. Det er ikke længere. Nej, nu er det bare, der kører baglæns. Oh boy. Oh. Oh. Wow. Ej, okay, det er bare. Oh, wow. Og vi rammer en stik. Oh. Vi er så syge alle sammen. Nu sidder vi fast. Næsten. Og jeg tror, at den er god til mig, den her. Det tror jeg, du har det. Wow. Oj. Wow. Dufter virkelig godt, det der røg der. Wow! Wow! Det går bag på mig, det der. Jeg er med ophævet. Wow! Nej, hvor blev jeg gennemblødt. Jeg skulle have taget et par rene sokker med. Oh my god. Ej, det er simpelthen for voldsomt, det her. Så ved du, hvordan jeg har det. Eller jeg plejer at have det. Wow. Jeg tager mig igen. Spoke too soon. Wow! Åh, nu kommer der vandfald. Er du klar? Ja. Du det? Ja. Han er virkelig, virkelig god, den rafting. Det er den ved ham. Det er den. De der bølger er sindssyge. Ja. Er den som du husker? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror, den er en lille smule kortere, end jeg husker. Men ellers den er lige så god, som jeg husker den. Ja, den var kortere. Der er virkelig gang i. Altså, der er 5. gang i. Ja. Og nu får vi en lille dark ride scene også. Det var her, hvor at på anden tur, jeg havde inden, så rappisede den på liften her, derovre, hvor de der sprøjter, og så var der en af dem, der sprøjtede for langt ud. Så den blev ved med at bare at tisse på os i et par minutter. Jeg tror, du får. Nej! Nej! Okay, den slukkede. Så. Det var det. Hvad siger du? Det var det.
I'm not gonna ride on the wind inside, but there's a who will know what the